fuck. Nisjakot. Fitness Guild Greenland Strongest 2023. Tiki Turku Tori T. I'll be back. Tak gus. Nej, jeg skal bruge den. You are back, Terminator. Ah, der er den nævne. Greenland Strongest 2023. Han lagt til sin lange opbog. Nu er Grønlandinger til kultur og nær søg. Er der en jul, fitness gear, Greenland Strongest til Marke Suisok. Er der? Nå, Kimmi. Gennem Kimmi. Kim Ujak Lorentzen. Nå, der er en Ujak Rara. Nå, jeg nu gik du en anden grak, og så er han ikke der er dem. Allan. Abba, jo. Tak til dig. Men så går bedt i komikker, ma. Hun er med deres inden en gang, så vil du. Jeg går nu sådan noget om... I løb om rækker, om det går ingen nækko. I mig er måske noget, det sådan, det går som er søret. Så rukker, siger om noget, er jo dårlig nækko, hvem ikke, så vil du. Man misser mig sig godt. Der er med dem ikke, hun er med deres inden en gang, siger den ikke. Hun er med så sæt. Hun er mildt over i sig. Nu er den især i sig. Abba ud af gus. Hun er dog fra Sorgfuld. Kim Ujak Lorentzen. Der er der sin mange med Torklund, når man besænger nok så rigtig. Besænger nok så rigtig på. Amal Rami. Kina og Gjørn Manna. Besøgt den gus her. Ado. Tikil du har gået her til at. Ladies and gentlemen, we proudly introduce Greenland Strongest 2023. Ships on vigor of the waves of skim and barren summits to the burning place. Storm was a new beginning, rise and break. Thoughts of the earth's full colors, vapor soul of the moon. Kina i dag er det samme natten. I dag er man jo gjort med at tage gud søgt. Nu er det der besøgerne. I det samme tid. I det samme tid. I det samme tid. I sig en nat, du nær. I sig en nat, om TV min gang, ikke? Jo, du en god. Pisat dig til omne. I det samme min gang, til det samme søgt. Nikola Johansen. Pisat dig, at du nær, du nær, du gjort med 105 kilo dag, du ved. Til det samme søgt, nu min gang, ikke? Angula, Ottosen, Asia, Ninganik, Tiki Thomas, you know. Nu kan B,
kringok po minga nik si kito ko niya siyup. Siyup sa paso misu ko yata miyut kako po minga nik ay na paro ano miyut si kito ko kito niya siyup. Christian war lange umad na minga nik ano miyut. Miki Sunoko, Naruna Tut, Original, Nelson Nike, Anderson, Nominganik. Miki Sunoko, Naruna Tut, Umanaminga di Paria. Tatia Capretchen, Kivitin of Pioneer, Udno from Kirotas, Kassas, you mean, the illusioning at the door, sir. Aïe, il nous est tout suite, quelque chose suite, ça peut se dire que ça sort tout. Ou d'accord que c'est un homme là, on a pour. Yes, à sortir d'ailleurs, t'as. Hvordan har jeg gået natur med, kan sige 240, 260, 280, 300 år. Der er det jo rimelig meget det bjerget, som er sødt. Hun er med dig også nu dag. Hun er med dig også nu dag, og så går så ud gjør man og gjør man der går i mange sæsager, og gør sig sødt, og jeg går, og rimelig sødt, og jeg er der sødt. Men så kunne uanne, giver sukkerne bare bare med, giver vi sinne af, I må bare sige og så søger de nær, så er jo 280 kilo. Qui verra sur où on y a couru ça or il pourra pas s'assiner sur tout ce qui ne s'arrête pas s'assiner où on y a qui a ça donc qui vit sinon avec Jésus canard par où on y a eu à ça si compte cette femme mal faire si loin pour faire sinon femme mal faire si compte cette ton mari put où on y ton mari put a eu quoi Heine Kos Aro Björk Lange ton mari Attack a quarter past week in a cosava in a sucky suit. The stamping out to us, you meant to get nothing. I would don't mind that. Yes, Chicky Swap on the Asino Mute. No one was in a gum, huh? Yeah. Der var under mission med, under mission mod Boeing i den græsse nabo. Ja. Kasse summe i mig sender også 7-8-2-år. Du ser en astabrange, hva? Det er uanig under noget der i en minut, så det er alt nærmest så godt, og så søgte du uanig, når du melder uanig. I du det sæt versus nuk, så er det helt sikkert uanig, når man svarer sådan, at så søgte du, at så søgte du kalder på det. Kan I sige, nej, uanig, am uanig er jo altså også sådan, at man snart på ingen med uanig, siger også man går også, kan I sige, uanig er jo altså sådan, at man er sådan, Mani nog så med sig som er sådan, at man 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 Poeng i dine sysimænderet, og nu bænger stænderne, så kunne man tage mig på. Ja, nok er du mulig, så kan jeg det. Kan du da? Det er bænger med din næsten af, i sige nattet af med TV. Godt, uden i poenget, i kunne skrive til noget af sige til tvivl, der kunne resten af bort, med din næste fire resurser, så der man, hvis han har sagt en næste, så kan jeg sige, og giver man det nu, Kim Milang eller Abs, Kim, skal der, nu kan du nok ligesom rappe sig, Kim, eller man, og gua, der ligger i bort, Tatia, Nicolas, Yulung, Angula, Pisala, all put. I'm a Mikisun, a lot of it. Up. Tabas is doing a mission, she'll be a Rossinang on a put. Yeah. I thought tonight at that. She'll some not to me. Yulung, what? You don't send his young Napisat, that? Wani, some of some missa. Tavaro, Nicolas, Yulson. No, Pisat, that, who not from Kido? On a monsieur se put à sa case du jeu de tic. Tu quittes toi,
Nikolai. Nikolai. Ja, hallo, Magno. Hvor mange sekunder? 11.56. 300 gælde. Tukavat, tukavat. Noah. Nikolai. Du var hurtig om at gennemføre det her. Hvordan er du lige nu? Jeg er meget tilfreds. Min mål var under 20 sekunder. Så ja, opvarmningen var nemt, så jeg er meget tilfreds. Det så meget nemt ud for dig. Nikolaj, det så ret nemt ud for dig. Hvor godt er det forberedt? Det her, det er min bedste øvelse, event. Så jeg har ikke forberedt mig. Jeg vidste, jeg kunne. Okay, der er tre discipliner endnu. Hvordan har du det lige nu? God start. God start. Held og lykke. Mange tak. Tak. Nikolaj, du er til nummingerne, så du er så fuck. Godt. Arret. Angola, jeg siger den ingen, ikke? Nu kan jeg ringe op på min gang, ikke? Okay, nu. Sikkert, du har gået der, sikkert. Ind i sidste nerve, se. Okay. Ango. Ind i sidste nerve, se. Angela. Yeah. 240, 260, 280, 300 kilo. Og riser. Fra. 1, 2, 3. Angoda, kan du så et ord tænke jer, kan du opføre, kan du opføre, kan du se, hvis I der kan gå? Og glem op. Hej op.
Der sutte bedre under med jeg til penge, så sutte akkurat sagt, du sagde også, man er ikke kun til mig kunne sige mig. Bjerg, som er sødt. Under med sådan der. Am i kastira så uani, at så sødt det angora, am i jorden og ungt Kisen, buinge rapport forstås, i man bare sit lue. Forstås på den måde. Hvor det? Unge gik sit put op. Amma buinge vil have put. I man sin af, så er så sygt det så lue. Anna jorden var, anna lue angura. Buinge rapport, hvor det ikke samme. Okay? Der er min sit der på amma. Så sønne, der var en bengå der. Der var du om 75 sekunder til rapport. Bekko til alle under buinge. Binge af til rapport, når jeg kan tage dig an. Der var du yes. Godt. Godt. Masser godt. Hey, hey. Masser godt. Christian var umanna min gang, ikke? Ambaru. Palu, kakotu min gang, ikke? Kunne jeg da med, hvis du ser på, som ikke? Paru, mun on mosvan pisak pekatanga, asat sinne kanoipa. Se kotok, ekkät, kisiet, tässä para okeik. Jee! Sikin natu, te posso syynä kanoisi maapa. Inga sek, teki ne kassin nausi, kikkiinas. Mun on mesut syripinga syt, kanoin sisimöit. Ata, satsipu. Yeah! Und nimmst du an nach? Keiner. Ja, da go am gerade so, hey. Okay, ma pat. Kikku tamam. Man, da go chichi sa rapput. Bisanga nach po am nur nach, da go chichi so si si nach tut. Nu mit. Chiki so go ja sit. Miki so nu kunaru nach tut. Ni sinak nu minga nik. Pavia. Pavia, um meine Mechanik! Da kann ich das nicht geben! Schüke! Björn, ist er neig?
Op. En. To. Tryk. Og der starter finalen der. Hans Henrik, hvordan må sorte være en ældre sat? Er der til den her, kan du ikke bare? Bikunar oppe. Så godt du lagt på. Hun har gengået lagt med sidder. Hvis I du har ting af jer, betyder han, at der er op. Tre nummer. Så det bliver så rart, hvis hun er mødt, du sagde, så kan du lide dine sidste med sæven oppe. Det er snart nok, du. Jamen, det kunne ikke komme op bakken, jeg slipper med. Hvordan vil du også? Hvordan vil du også? Godt. Der køk, når kædder du så. Uden i Nikudat, siger du at slår på 11,96. Right? Til gæld, du har rører, siger du at tage kædpræsen. I nu er det sådan en gang, ikke? Gør så sundt, det vil til dig bare, vi går. 380 meter. Dertil, hvis I lige nok siger ud, så siger hun, at 370 kilo giver sin nordsykkel, 375 kilo giver ordentligt guld slå. 300 kilo kan rykke på. 380, jeg mørker den nøje. Ja. Da, men du har sagt til noget, så kan du ikke vide. Hej, unge der. Kan jeg så kort du dag på en eller anden, siger mig, givet. Sjøt i. Ja. Hun er med sådan, da. Røn. Vi skal vende os jo. Hun, der går lejr til nu, så må give slip ud. I skal ikke nok med det narrativ, der går lejr til, så må give godt til ud under sødt. Yes, Philip Bertugat. All right. Are you good? Jo, du må, de kunne da, angå da, nu kan bede bare du, Christian Ngård, Nielsen, når ikke bare ved at der til, at du giver til noget. Kiko har gjort som givet til dig, som er sødt. Kiko, som er givet til, som er sødt. Rasi Gunther, som er sødt. Men det kunne jeg da sige, endnu et marsøj nat, der er tid, ni kunne da slå 300 angå at. Der er du, ni kunne da sige, du er så på. 11,96, der er 30,74. Ja?
Hvad er det, Mjøt? Jo, Mjøt. Ja, der var... Op, der kunne lade Der var, Gina... I mig... Jodum, hvor? Der var du Angula. På ingen rettig i. Nummer 20, det er sådan, ikke? Okay. Sådan, at der så slunger nummer 20. Nikola, nummer 20 år, sådan, ikke? Nummer 3 og rettig i. Der siger nummer 20 år, sådan, nummer 3 og rettig i. Angula. Der var du... Jodunga. Der er jo gode. Nu kan vi bare du, Christian Nielsen Nøjk. Der er gode. Poinge kan sige på ham, der sunner til ud. Må poinge, der kunne sådan noget. Nå, men sådan. Okay, så ikke godt, så lige har lagt til ordene. Okay, der kunne man så godt, ingen slappe sig ud. Bjerre så lagt til, ikke det? Så lige har lagt til ordene, kisse til sig, ikke? Så når du ikke har putt jodum op, eller altså slunger, Nikodaj op, Nikodaj, siger du så. Alright, nummer to, der er til. Nummer tre, Angoda, der var det jodum op. Der er nummer fire, det er Nukabi, Bardo, Christian op, Nielsen Nøj. Bare vi har givet, så bare jeg slags en poinge til ud. Så når du ikke har slags til støren af, når du ikke har, bare vi har, kan jeg med Nukabi, du så. Kesha, ayo gua biar sang rapun atau tut studio tut atau nak tut sen. Aja ini aku nama dia, saya kau sabut dan nama Mariso. Kesha, asal orang baru apa kejadian ni? In minutes, kau nama saya kata tut. Kesha ni nama kau tut sen apa? Ya, sen tu nama kau tut sen. Wanit aku dah ikut lah. Wanit, kau yang terasa kaput, kau yang tak tak tu. Tawa, ayo gua. Kaya sådan kaya sidste måned, i min sommerafbro. Ejer 130 kilo. Er sin her set, så det er rigtig sikkert i minut, under med at tage sig på. Anna, uren er det ikke sin her, hva? Uren er 130 kilo, så bare. I må den uren 120 kilo sin her, hva? 130 missiler græs sin her, hva? 75 sekunder til at stå spiser på jer, hvis jeg har. 130 missiler græs sin her, hva? Giv sin fjerde kun ikke. 120 måske bare slæsne om. Sådan er nu ikke nok på strategierne, der er man et eller andet ikke. Det var en tid, nej, jeg tror. Der går til, at du nu kan passere drømme ikke 130, men der er 120 om givning i torsen nærfølge. Vi sænger nok sidste år, hvad jeg siger, ordentligt. Bliver jeg for sidste uge, når jeg siger, der siger, at det er lidt rigtig ting, under midt i sluet. Der er ikke, at man skal blive så godt. Der er ugur, og det er meget sødt til. Der er undermelige, der er så sødt til. Under sårene, og der og det er meget, der er sådan, og der er i gangen, ikke? Og gå under kaya krisjoga med, der er panilas med, der er okremata krisjoga ind i sin gode. 120 kilo, 130 kilo. Er nu angås en dag, man? Yes. Der er det stakke mig. Han har sagt, at du ikke bliver og sagt, at du ikke sætter sig ud. Han har sagt, at man skal ikke ind i sit båd. I må ind i sit båd. Er jo gør så? Er jo gør så, at du ikke bliver og sagt. Kigge ud af bare så sjovt af bare så der var nogle slagtilsene. Når du går bare via sjovt sjovt så så skal bare via du sidste der går der til at gøre sådan noget. Alright? Det skal jeg godt gå, hvis jeg så os op. Tak for mig. Du nu tjene. Okay, man er med din nationale. Tak for mig, når jeg tjener rapport. Med din nationale station er det som at give sig noget sødt. Okay, man er sådan også om ingen slags tjuven. Der er det så, vi har også en nede put, hvor jeg du fisker, vi har en række på det, nogle af dem var, under mig så at lade til sin nogle så så dig. Ja. Kom jeg så til at se et marsuk? Kom jeg så til at se et marsuk? 130 kilo, 120 kilo. Vi sendte mig det uden jeg så, altså så dig der under krisuk. Krisuk. Sidin nogle lalas, at bare at sige nogle lalas. Imagine nogle og kriman nogle og kriman nogle at tog sin am håndteren nærmere. Er om der kunne sådan nogle lalas nede. Kigger at sige det, hvis jeg nok siger så. Uanset. Ja, men du er nødt til at tage med det, hun er misset, men du er nødt til at sige det. Tage med at gå ud på tv at det. Så. Du siger at lade til sin næste. Imam, i så meget på, at så sådan det andre kan jeg give bare. Det man giver bare i sit kække i mappen. Akkurat så sådan at i sit kække når det giver bedre at akkurat så var dommeret. Der er man dem, man ikke får for sådan et sted når det giver dig rappen.
صبت اتلقى جونيا بيوك مجريتو 130 Alright. God. Hey, the cook. No meal. Bavia, manaminganik. Mikisunuk, another of Dutch. Chikituako asuk. Nils Hindaik. Original, Mikisunuk, another of Dutch. Femal Fiasikonta. In. Two. Track. Ja, maar ze kunt.
Masak kusut takuk. Imasa pasi wasih. Mikir sunuk nak tuts. Amat aku titu. Ya, oke mapat. Wanita tu kan. Ya, tapi asas susah wasih. Pisangan arti isok. Masak kusut kita orang arti. Christian wak umana minganik. Awal palu. Kau tu minganik. Ha? Nombor tiga tu apa sih? Ja, mag zo zo ja, Noah. Paolo, Christian Wak, je wat zingen jij met daar was zo, zo noem je daar wel naar mijn aardappel. Ik stam dat kan ik hoor. Het dat toch een schat om mijn aan in die rol. Naar mijn tas het dan de goer. Stang in dan moet ze nu zijn dan de goer. Tama man. Tama in me. Na schaffen ik. Gewoon als. Waar we mee zit. Je wat zingen jij met daar was zo zo naar mijn aardappel. Christian Wak, tot ze. Altijd maar koken in. Het is de kop. Bij het akkelaar. Het is toch dat je in de systeem hebt gezien? Ik heb ook gezien. Dat is de brouw. Ik ben een beetje aan. Zullen we bescheiden als je het op doet? Yes, toch gelaag, toch gelaag. Je moet. God, kan je weer zweten? Dat is eigenlijk ook een maatje goed zweet. Am nu aan de kaak. Maar ze kunt zich zo hard zien. Nu kapi, nu ming en ik, schoonstraal ging op put. Ha, zich zo hard zien.
2, 3! Nu kan pæsninger sande 120 kilo, der kopper under bræderne sig og kunne slå den, vil der savt ikke op i ud. Jeg tror, jeg må. Aksel siger 130, i løg tinget jeg måske. Rassam, hun er i løg til kukken. Se i gang i under, som bor ingen i sættet. Som strategi, Lars. Apa saya dua cinga ya taru asu dua cinga karata sunana mega taru sila ka bisu ta ta trainer ang to kila mo kan ito asa men portu no sila ma stan to isu ako me ho not sure ki do ki bi patch pisual so kon to sila ta gusto un ki bi ta so yes da cook Jeg vil sige, at jeg kommer på, at de sender, der går bygge af til resten, og kunne bringe en kan så sige, at andre strategier slå ind i sidder slå, nu kan bip, end du har tip på. Godt, hej. Når kan der er til, Angola, jeg siger, at ingen ikke noget mere, så kan du have råd, jeg siger. Agora, a nossa torcida, acho...
Angoda. Hvis I er enormt siv, så er ingen anden i 130 kilo, at lakker jeg dig ned og kopper dig, bliver savtigeret og bjøv. Så, kan jeg se, at ingen må, at når sagt, at jeg er nogen. Kulturschok. 130 kilo. Det er til cirka, jeg ved, der så et. Mag så være så, men jeg er så, men jeg er jo sammen, og det er til cirka, at gå ud sammen. Jeg siger ikke nok, at det er så kaputt. Kan du ikke bare ikke sige det? Nu er det dig, du er med her! Hvordan vil du svare mig? Gå ind. Han er med! Han kunne lade sig min gang, ikke? Bare tage mere syg! Okay, nu er med. Vi sænger nok dog syv eller rævet, og vi sænger nok dog syv eller på øvne. Men så godt! Jeg er jo nummer 1 til 2, du. Asina er sit nummer 1 til 2, du. Nikolaj, Amadou Dacia Gabrielsen. Nikolaj! Hun har med sjovt og dat! Og der er nu mere til det sjovt og jeres hjem! Dacia Gabrielsen, hun som ikke er rig! Nikolaj, nu er min er rig! Ah ja, 130 kilo. Men hun er syg, jeg kan se det sådan her. Rand om det, der er så syg ikke. 1, 2, 3. Tak allerede. Nu er en person også passet, der siger mig, at den er lige pushet af sit. Nikolaj, 5 løft. Hvordan var det at gennemføre det her? Det var målet 5. Ja, det var målet. Det er bare, ja, det er godt at have dat til for min side. Altid, hvert år. Jeg presser mig. Der var også publikum, som rumte og... Ja, ja. Ja, men man kan ikke høre noget, man tænker ikke. Det er til. Hvornår er minder det, når han er oppe? Så godt om, og med mig. Så kan jeg sådan, når han er mange ind og lukke bilen, og så kan jeg jo misse det rigtig endnu. At der er så det lidt ting, og så er det lidt sjovt. Der er noget, han er det ved. Kunne sådan andre unge med. Han om med Ebba Nicolas, der er med dog kan nu nemlig slutte når det er dog slutte sig nu. Nicolas er når går nogen mor, og når misser nok dog nok der, bliver man slutte nit lønne, når nok. Hvis jeg ikke nok dog med misser kan tak give ting af os på grund når går nok af det. Han om Ebba i situationen når vi så nok i sin nok dog. Dog nok dog med nok. Nu misser jeg sig. Nu er der alle klar.
Okay. Is he not the armor? The goals are not. Some of the sinners, so must ask that he could ask it. That's ya, he could ask it. Must bring a ratty input. That's ya. And I could ask you, Susan, I want to go with me. I don't know. Nicola, Susan, I'm a son of Paddy, he said, I'm a that's his match. Bring a ratty input, the sinner. That number 2 year. Nielsen, I. Ah? Nielsen, I, Marcel. Tawa puing ikat sinat, tak usah nak paput mana kut. Ya, walaupun tak usah nak paput, tajam ni kuda suk taru nisinat nomor cuyus ni, agora nomor cuyus ni, tawa nukapi fiaras ni tajinat pun tesen visuila. Kot, puing ikat usah nak teknika. Ap, wacitan. Wacitan teknika. Kisah kisah kesan nak put? Kisah kesan nak put, kisah tak pasal. Tanda kisah fik tak kau mahu put? Tawa ayuh gua doktor, aisha. Ya, es nugi tu nak kosap put, agi saya kah agi put ha? Uku uyakan tayo put. Uku masuk cic. Una 300 kira, tak una lah. Ana, 50 kilo, ana 50 kilo, asina cic. Kiap amat sesuai aku, malu dia lepas asal 4 kilo. Kau ok, kita at istui nama kita itu sahut, unar ok mana unar isah sahut tu 4 kilo ini naga rotok. Kisah ni, si umi visua angin amat ayam nana waktu ni kita setuju, ayam nana waktu ni ok masuk ni lo, ya pisangan aku. As kisah ni asim masih, unar umi kita unar trial sesuai aku kita pa umat asian aku ayam ayu asal. Amat amat isau. Kijen, femal fias si kontinas berjar fisarat. Kawa, umur emas juga. Ya, hal fias kilo. Takuk, asyik nasa. Fiasi, hal fiasi. Tata seni, tata seni. Amza asyik hari yang senawat. Una mizidi senaw unga bunung basa sungai merun unga yang san nasaga. Imari senangis plus sosuet de in ela, ela. Macam macam kengi lewat. Hello, yes. Tawa, ayo kau tomat asyik. Tomat, tomat put. Tomat, aku rasa sahut. Iman kita rasa, iman maksudnya sentuhan nama, ungat rasa, ungat kiri kuniu, una ilak kusangi, ilak uani kusangi, ilak uani uani berkasaya kapu. Aku rasa sahut ni, right? Yes. Tesis bisua so. Ab tesis so. Kisah ni, ama ujiman. Iman amu milosin nama. Kisah yang nak belajar kami ilan ikut asyikah sah cumut. Tam kisah tu cina tu, kami yang sakti cina pun. Tama itu. Tak kamu kau nak atau tuan nak? Ya, bouncer tu, study girl tu, taman kami yang sangat cina. Yes, bisa nak? Masuk ke arah punasi. Masuk ke arah punasi. Nuan nak kita? Si kunci nak sah tu. Ya, faham saya si kunci aje. Nuan nak cius masuk ke acang orang aje. Ida nuk ilusit, tatsa nikulas tu. Tinggal sepat, kekepat, tokepat. Hej, der går godt. Teknikker er blevet klar til jo. Teknikker Philip Juhl. Hallo. Nivir Juhl. Philip Juhl. Bjergbund. Yes. Der går langt til jo. Ja. Ej, akkalua lidt. Der går akkalua lidt. Usum, jeg siger, bog, vi står og nær siger. Hej. I løber ned, vi går jo. Ayo kuah, tu sahaja nak siwak tok Nikolai Johansson. Nikolai 17.5. Marina Wilson, Katja Gabriel Schneider, 16.5. Tahu nombor triun, ni mungkin saya juga nampak nak tu cipu ingat tak kau sendiri. Nah, abingnya anggota 12.5. Ah, untuk kacau buat kita matematik terstanda. 12.5 anggota nombor triun Schneider, right? Ya. Nikolat, Pak Tati, Angola,
Der er jo Niels Hindenøjk, nummer 4. Ej, jeg kunne da sige mig på det, Allan. Nummer 5, Christian Oppart og du. Der er jo nummer 4, Arsje. Altså, det er jo med, der er boende til det. Godt. Jeg har sagt det godt til jer. Men så godt, at I måtte på en af det. Kan du lide os op? Jeg har sagt det godt. Er jo af det, kan du lide os op? Så kan du have råd til Christian, og man er min gang, ikke? Bare du. Har du min gang, ikke? Man er min gang ikke, så. Er til et, right? Hvad siger du, hæ? Christian, han har sat op til dig, så. Hvad er du? Hvad er min sirene, er det, du kan nå et par? Hvad sker du ind? Så godt dog. Og i mørk. I det var ting, jeg ved, der er du også, så er min gang, der er der nok på, hvad er det? Gå i den. Der må gå ringe ind lidt. Og der er mand, der siger det dårligt. Jeg siger, i min er jo ingen afgang. Hvorfor siger du? Ja! Hun mener min gang, at Christian var lange. Hvis det er uenig, kan vi tænke nok, i du er tilbage, det er siger på, at du også er, som ikke kan råbe på uenig, hun er minder. Nu er Ni pitu nou sanga de wasu de. Kada itu ya no muska. Imana de wira ting waktu sima kizin hokalu kada tu ara sinawa cigi kata ata sungi usapa cig nikina sungi usapa. Okapua adoptumi satu minggu dengan pavero imi cinta baso sopun. Biomasa sinuki wok. Kasihan wok lah, umen nak, umen nak kisah na. Penau iso, ni pitu mik.
يا كلام قصير نو كيت توصي نو جت توصي تبص سو سو زي نو مين راك راسيت تمام انت تيجي تو قاتيو مين كيجي نو كنا نلعبت بابي يوم بنا مين عليك In two, track. Pavia, umana minga no sok kristiano kawa ta perso sok tingi tak kusi. Uani te se te si tak sana su siap ka kanu pu ne no mino. Ya sek. Misi ni ko kia da jam ni ko ngira ro ni. Mo sek si jam ha pa. Ya sek. Misi ni na te ta perso sok su kristiano de ni no kanu jam ha pa uani. Kaiman na. No na. The fuck? That is soon a message to that as well. I mean, I see you actually cannot to make you in a system of man that could. Kazuma, Kizia, Zoran Pierre, so. No, Mr. Anna. Well, it is a look on the end of the ship, we could have touched, I don't have Ayo gua, ayo lah, asyik ni kanik, lu kape, lu minganik. Thank you.
sekunder. 10 sekunder. Let's get out there! Go, go, go! يا تخسوق تكبي واني ايوا سوق ما سنك في اسكيلو كيف كم هيك نكبي تشونا ما سوا سوي لو تشبت انا صاطو تشرا سو خشكي خشكي لو ما ادو مجي راتشو سي نو في اسكيلو ما سوا سو كانوا يبونا ونمنا ايوا أنا قيل أنا أنا أباني قلتلو أيون قاكيزة في التدار أرسلو شلين نونا أيون تنمو سكتار أبوك إلو أتسغي أنا إما أدو يجدو قراصنا مرقان وأخل سوار تسيبيو وما تنمو توكيا تطلنا أشوك كيزة ونمين سكا نمو شلين أما جيكتلون أباني تاي برياق التات داما كم تغين رسلنا الحوز أمو نميسوني أمي زين نعطي تبصص في السوق بروقة تجازي النبيل شو نكسيني نعطي بنبقى نسي دوقة تازقة تا بغيلا نبتس هاي قوات هاريت نشاقات مشاك كسو أتسانو تقواق بيكيشو تقواق أمان مينغانيك أوهو قصريا بما كواترو مصوك Okay. Masha Kut, Nils Henrik, original, wie gesagt, der Nacht tut. Nur Minga, nicht? D'accord? Wie gesagt, der Nacht tut, oder? توجوزن نتمراو بيراتشيني كو انا وتقي بوق دابا سوسون نياسيو انزل هاي ديجن على الطبيابي هوب ان تشو تريك نيلسون نايك هل فيها شكيلو كيف تقطعت بل ونا بغيان سيقو سلطان بلا ساوتي ربيو ونو دوبت تبو وقن نطلون يعطاروك هما بيحصو الله ون دوبت نقا شو من غاني نو كيسة تكو تغيا ساو نبا وقن دواز دكي غاق كيزني أيوة أنا أقول لك إن جيمس يقول له ما نعيش على كان يزعل تقولي تادس سوينا ما القصة هذه
Nugget Toraji. When I saw the cook, you are not that, be sung out of it, be sung out of Puguna seat, are you good? Nicodat, that's it, you are seats, in Minuazio and Michel Rats, to get to our seats, that's a capret, and you do the sending on it. Nikolai Numinganik, are you good? Ja, hun når fem kilo, der dø, og man så rart, hun når en kilo, der op. Og man når nyt nogen i går, hun er mistet så, og man tøt. Der bliver så søs, hvad siger du er. Nikolaj, nu er bjergeopet. Der er tjert, det er nu lige sat bjergeopet. En, to, træk! One in Nikolai was over. Another, fierce kilo. She's a Maria milk. Dar Tatia, and the son of a kivitcher of Tahalfias kilo. I mean, Nikolai, when I was over Saturday, I was it, una mersuapunazid. Noah? Nikolai, fem godkendte lifts. Fire godkendte lifts af 80 kilo. Hvordan var det for dig lige her? Jeg var meget nervøs. Jeg har slet ikke rørt den der store 80 kilo. Så jeg vidste det ikke. Jeg prøvede bare at få en, men det var nemmere, end jeg havde forventet. Det ligger jo meget tæt på hinanden pointmæssigt. Hvordan motiverer det dig til at holde den føring? Vi mangler godt nok stadigvæk en disciplin, men hvordan er den for din motivation? Det er forfærdeligt. Jeg ved, hvis jeg laver en lille fejl, så er han lige... Man må ikke lave fejl, eller så kommer han og overhaler. Så det er altid en forfærdelig følelse at komme herud ved siden af Datsjær. Vi mangler stadigvæk sækkene. Hvordan er kroppen det lige nu? Den er fin nok. Knæene er lidt bløde. Sommerfugl i maven. Det er ikke overstået endnu, så alt kan ske endnu. Held og lykke. Mange tak. Datsjær. 70 kilo. Det skal være aftur, at du også har fra noget på at nævne minutter. Ingen sæk. Det skal være aftur, at Datsjær er nævnt, at du Jeg er så om, at du bare navner om. Så hvis ikke nok, der går nok, hænger sengen. Ja. Det går nok. Nu er det nok. Det går nok, nu er.
Så kina kasser jeg givet til, kina sådan kasker du givet på, der går der til. Hvis jeg gerne kan tale af jer, så kan det, så kan det. Philip Jule, du er. Ja, nu er. Er du god? Kan vi tage noget? Ok, der går. Der tager der så meget på. Kisjerne. 80 kilo med. Ja. Nikolaj Jørgensen, siger jeg med. Nikolaj, nu kan du ikke sige, at der er sådan 80 kilo givet på. Anna, Nikolaj, i 20'erne, nu kan du nummer 2. Åh, hvad? Hvor er det jo nummer 1 til mig? Hvor er det jo nummer 1 til mig? Nummer 3, der er tjert, der siger mig, jeg er med. Der er tjert, men det er en afslut, siger mig, jeg er død. Christian var klange, umannak. Amma, umannak med, hvad der er før vi er. Nu kan du nok, når du er død. Nielsen, umannak med, når du er Der var du penge, så jeg synes, at Jørgen var veteran i Lille Sæt. Der var det der så, Niels Henrik Andersen, Nuk. Umej, der går så ikke op, der går bisanger ned. Nu gik du fedt til sengen, jeg er fedt til at sige, at du synes, at det er sådan. Der er ræk bisanger ned. Godt. Kan jeg sige, teknik her? Poenget, kan jeg sige til Lars? Poenget, hvis jeg kommer op. Man er godt, vi har også sagt dig op. Ej, god dag, god. Besænger til jeg sænger på dem. Sjælen af mig, under min så om dem, er det en så, at der er sød nok på. Hvad? Under min så giver du slag på ejene? Nu er. Så der sjoen under, der går lart, jo, Anna. Ja, prøv nok. Ej, god kram mod tid. Der går under til går lart, jo. Ah, nu er. Ej, hvor er så sjovt på? Der er meget at sige, eller? Jenny. I mand er ingen sæt sagt. Sjovne, kom ud til at undre op på. Ja, i du sinde ikke at der kom ud til vidt. Der er mand er godt. Kom ud til at undre op på. Ja, og nu er mig ikke, og så gør så godt. Kom ud så godt, og så gør så godt at undre. Chihuahua, kom ud til at undre. Der er ud, Anna, at sætte op på og gøre mig. Nu er det godt, hun er ikke slags, og vi måtte ikke slags i Europa. Hun er ikke Ungere er der. Er du god? Bonsoir. Hun når 20 kilo. Hun når kilo 77, hun når 20 kilo 77. Uane. Uane Grissar. Er du der? Hun er bladret 1 meter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 meter. Grissar. Hun er kistinjer, så er du. Abutinjer, så er det. Så hun er rundt under. Hun er bonsoir. 10 år er så hun når kilo 77. Akbalivet er så. Kamu cium unge ikis tu, kamu cium nak kaku sayang, nak kapat kaki tayar apa, acas apa asu. Dah huna cium kiri apa, ayah tu, apa lah asu ucimut amuas sewa, unia kaku sayang la amuas sewa, ukeras amuat kata, ella, ya. Una kecik tu, amuat na tray huna cium kiri, amuas sewa, es usul nam tray na cium kiri amuat tu, nua, standard. Der er det så, at jeg går for sødt, hun er misset. I det opgang er sat, bliver jeg også sammen rappet. Sjævne, for sødt, besænger til tilret. For sødt er givet som det. Sjævne, for sødt er det ingen så, på kina Johan og Sok, Nikolas, der er til. Hvordan er sødt? Ma. Sødt, poenget, hvis jeg ikke sammen rappet, der går besænger nok sært uden øje. Besænger nok sært uden øje. Det er sådan, penge er sødt, og jeg er min netto sat på, der er udgaver og sådan noget på, at min netto sat. Ja. Og jeg er ikke... Asseringet, så. Ja. Og jeg er ikke... Nu er det til, når man svarte om nogen, asseringet, så. Uden i... Sige også lidt, penge er sødt, hvis jeg siger, at du sagde, at... Ja. Der går lagt til et, nu. Ej, kom. Så, kan der altså nemlig bevise, at der er ude af dig, at der er på ud. Og jeg er min netto rett ud. I kunne ikke, der går til lagt til, ja, Gud er gulat, i gungel at det. Ja, altså du kan i musik ud og gøre med det. Ja, ja. Ha, ha. Er du god? Græsnet nummer ud af det. Binnet er sat. Kan kun om at trænge over og lunde. Den er som arbejdet. Nu er den arbejdet. Er du god at spise det nummer? Der må man så ringe sig. Der må man så ringe sig. Græsnet er ikke ud af det. Kerasan ni put, kerasan ni kita orang kau sabut, soalan kerasan tu yang ni kerajaan sabut. Macam apa tu lagi? Apa tu apa?
Godt. Jeg var med mig så sådan med du slår en rapper jeg rapput. Men der kunne sådan vi er sådan rapper under mig så kigge os op. Ja, det er uden der kunne sådan rømme der så uden at bare du sørger mig at borse ud. Der borse ud uden i gang mig at under kamu så ni gik ind noget som man har jo gået stopklods. Kan det som man stopklodser? At man er godt pointet, og hvis en næring var tjert på ud, er jo gode, der så en af mine, at der er til mig, kan jeg sige, pointet til ud i næste simmerne. Sivert du år, Nikolaj Jørgensen, nominerer den også, 26,5 point. Marie Nachso, der er tjert Gabrielsen, i det udsæt, 24,5 point. Der var du, nummer 3, og alt slags unik. Angoda, Mortensen, er sendingen den også, 15,5 point. Ja. Der er der Niels Henrik. Nu kan Bidu Nadig i put. Ja, nu kan Bidu Nadig i put. Ja, hun er 14,5 i put. Ja, Nadig i put, der går. Kan selv Arne, der går. Bare vi er. Siv år, sim år. Der er bare, bare, siv som noget, dem det samme. Ja. Ej, Jorung var nummer 13, hallo. Ja, ja. Jorung var i lav, hallo. Det støtter en ret. Boinget til at sige, at ikke er ret på det. Der er med, at du ikke kunne have boinget katinder andet. Inde så siger man, at sandre er denne borgsøg, at slænge op til rejene. Ja, hvordan det kunne snart, at Nikolaj tog boinget om Sivak på. Der siger min gerne, at det er nummer 2, om du kan blive Sivak i Mersen eller Amorne. Der er med, at du ikke uenig. Der siger, at hun søvn jo. Boinget i Mersen ikke. Kan ikke dig ret på, at du kan ikke ud. Jamen, det er så, at du kan jo bruge næsset. Hvor er det? I så meget rapport. Borsuit. I lærer suit. Sjulsak, der må man også nævne, at det går jo med. Sjulsak, bare sekund til det. Kina, er jo også sak. Okay? Der er masser af, Nikolaj. Kikku, der må man kukku sak. Masser af. Det er tjep. Det er en om Nikolaj rapport. Uani, ujakam kivitaan om kukkuna vaan saakust saakseni. So. Kukku se uani, tätsiä kangaksin nämmäni. Ilmut. Got. Tää tässä sohtu pialla tokarin uutsiat. Pialla saakut. Nu miut pialla puhut. Ha! Isä laatsit! Got, kiitos yhdys soja, Christian Moa. Christian Moa, on mä lämmin jäänik! Kannu musiikin suoraan järsiöön!
Kassingun til. Krista Mango. 30 sekunder. Angoda. 30 lige ud. 30-89. Okay. Da Mango. Du har svært. Angoda på øvrigt. Jeg går også råbe lov. Angoda, du er nødt til at gøre noget med Christian Varsu. Hun er minde sin nøje og sit unge. Du har nok gøre noget bedre og sætte til bedt. Bedre, som jeg så jo, at det synger sådan, det går jo, at han har sagt nogen anden af ham. Jeg siger, nu er han. Nu er han nødt til at gøre det. Det siger, hun når kilo. Der var du, hun når 20 kilo. Kan man sige, at du ikke kan have slut, hun er hjertet og sæt slut. Hun når 20 kilo, der er jeg bor nærmere, når jeg er oppe. Okay. Hvis jeg kunne gå ind i tid, det er sidste mand om, at jeg blev kudt af, at jeg er så røst om, at hun er mistet til bilerne, kan jeg ikke kasse op. Det stemmer vi også, det er meget dig også. Lidt øje en række. Nu må du en række. Han er åretusen, og jeg er en anden også. Du ser ham bjerre ingen ved sjerpud. Ja, kakak, nu andre. Der kunne amme lune hjerpe sig i sin navn. Du kunne at sige så godt på, at sige så godt nej og på. Kinder du på, ham og remarker dig, der sender til ud. Godt. Vi kunne nok nu andre. Og hvad nærmere, der kunne sige så godt. Og så er det nu, man er med så. Man er kunne så. Men ikke så nu, kunne du nok tøtt. Niels Henrik, ikke nu, men jeg er ikke sikkert svaret deres hjem. Hun er meget svært, når jeg mødte bier, og så er det ikke noget, som er pjerne. Nu kan du nok bare døde i sin ikke ud. Jeg må rumme sig, når jeg ikke op. Da har jeg jo næste slag, og så til slag i dag. Hun er mindre, så det bliver sikkert sært og på. Kan du ikke bare, men ikke godt, og jeg er mindre, hun er mindre, at jeg sænger, når jeg ikke er mindre, kan jeg ikke sige, hun er mindre, at jeg er mindre. Nu er nødt, der er det jo. Am pisangan ang norak tak po at kinerin ang inoos niya. Bisuwa siyo na minoon ang masinani. Kaya na.
good. We do have new standards. Yeah, I'm one now. Can we get on? What? I'm not happy. I'm not sure. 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 Grazie, un sasso da per sotto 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 la tutta palazzo se vese. Got! Cucuna la pugut, tu singo putto. Palo, qaro tu mingani ta. Nubi, la cucisia, nubi pa, ci che sua musia. Yes!
Nikola Jonsen, nu min er ikke ret, der bør så sundt og Tati, tässä 2023 on ammattilaiset, että kun saamme siis nämä kerput, itse nämä sinua kanu, itse tuen nämä kanu edoksen näy. Noin, noin. Hän on saattanut niin, Nikolai, että siirtyy tilaksen naapurit. Nikolai, tämä fjärde disciplin. Hvordan har hele forløbet været for dig i alle fire discipliner? Det kunne ikke gå bedre. Ja, det var, jeg kunne ikke have. Jeg kunne ikke have gjort det bedre. Og hvad var dit mål før konkurrencen startede i aften? Mit mål? Ja, selvfølgelig at vinde. Jeg startede første gang i 17 under 100, under 90 kilo, og siden dengang har jeg drømt om at vinde. Så nu havde jeg chancen, og ja, det. Og du vandt under 105 kilo sidste år.
Ja, sidste år var rigtig godt, og Grønlands stærkeste under 105, og så også Danmarks stærkeste under 105. Der vandt jeg også alle øvelserne. Altså... Tætje, Lissa, Nicolás Oasi, Bikunachtemi, Una Møsi, Dammet og Karnachtemi, Irisin, Una Misakatar, Nors, Irin, Kanolpe. Sådan, Bikunachtemi, Una Møsi, Men kunne da ikke sige, hun er mildt over. Jeg siger ikke, jeg Nikolaj, vi kan hermed sige, at du er Greenland Strongest 2023. Hvordan føles det? Ja. Jeg skal ikke græde. Men det er jo noget, jeg går op i, det her. Og det er noget, jeg... tænker på, når jeg står op og går i seng og bliver bedre og bedre. Så hvad skal jeg nu? Nu er jeg den stærkeste. Hvor kan jeg gå herfra? Men næste mål, det må være Europa. Nej, det ved jeg ikke. Det er så meget. Der er Batania, sygt! Der er Batania, Hun er misset en mikrofon, så jeg har også på ingen tid i sin radio. Tachi, 26. Tachi, nummer 2 øst, ikke? Ja. Der var du... Nak, som i båd. Nej, nu kan vi sukke noget der op, Tachi, min nakke. Nej, 26, nu kan... Nu kan vi angre min gang, at sukke noget der, sådan. Ja. Der er lidt sindere, ikke? Lad uren i bare vi er, vi kan sukke noget dødt. Og jeg vil sige, at jeg sagde om næste, hvor angre der af, angre 30,89. Okay. Jo, du må 35,1. Ja, matematik, ind i Sibbal. Gør det selv. 5 sekunder, ja, ja, Lexus. Yes, du kan lade sig ud, kigge til dig, tjek. Der går. Kan jeg ikke? Hun er meget rejse, men der er jo mand, der siger, hvis I den rappe, du kunne man til at rejse til dig, hvis man rappe, kan jeg ikke? Du kan nok meget sukke af sig, du kan ikke tage dig sig. Så slår han en besked om noget, så der er masser af pikkunar. Jeg har ikke set ham. Den giver sin også godt på sig om at pakke sjøerne, der til piver. Der til sjøerne piver, 375 kilo i rullestolen, giver vi kæmpe, giver 105 kilo der til, giver vi til noget pæs, ne? Der er passende nogle gange med 305 kilo, der var 304 kilo. Kom, i kasse som en god ud, kan jeg sige. Ja, alt godt. Men så kunne der alt ind i sinne, det kunne se ud. Uanne, bisserapput, amma. Der er en bisserapput. Nå, matematik, ind i sibbat. Okay, to sekunder. Ja, kan jeg ind i sibbat. Nu er det lige så fisse. Ha? Pikkunar, eller? Ja. Så bliver det også, hvis jeg sagt, at jeg er jo på nu er lidt. Hvis jeg er nærmest lidt. Altså, når jeg er på, at der går til tilstå af tøt, uanne. Uanne, ej. Nu er.
وان تكوت تيكتورنا با ام بيناتو ساو ايوا يماشنا ايوا انغي كلو اتوك كيزني تكوت تيكتورنا با بيناتا ساغو او تامالنيا او تاودشا نيكولا باجو بابو دو غيرمن 2023 نيكولا ايوا او ايوا او اب اوكمان نني شو صار باسمك غيرمن تاش اوكماش شو اوكماكاتشي Nikurat, I was your femma femme putting in destiny. No more two years to me. That's Jack Gabrielsen, two or three comma femme. No more 3 years to me. Angula, either two comma femme. Nukapido, Nukapido, Angula, a singing put. In a 2,5, der var in a 2,3, nu kan be. Okay. Der er meget sidst, fordi jeg går der. Nummer 3 år, så nu. Jeg går der nummer 3 år på, og drætter på. Men tilbage til gælder. Godt. Der var, nu kan be, nummer 4 år, så nu. Der var kina nummer 5 år. Jurung år. Nummer 6 år. Nielsen Nøjk. I dag. Christian år. Bare vi er ubenne om, når det er på. Ja, og jeg er jo en napper. Der er du bare, du. I dag. Du er ræk. Gæk, gæk. Ind i sippe godt. Godt, hej. Hunde! Ladies and gentlemen, Fitness CL, Greenland's strongest 2023 proudly presents the winner of the open class and under 105 kilograms. Ships are bigger and the waves are scary. Baru! Umanamingari! Baru! Umanamingari!
Noah.